går i gang med at lære noget skuespil, så vil de altså rigtig gerne have, at jeg lige endnu en gang sagde det, så alle havde hørt det. At der er 2, der er syge, og det har vi først fået at vide her. De har først fået at vide her kl. 6, da de kom. Så derfor så er der nogen, der sprung ind og har taget de roller og de replikker. Så hvis der er noget, der virker sådan lidt ikke helt gennemlevet, så er det derfor. Men de er nogle rigtig gode unger, så jeg er sikker på, at de klarer det rigtig godt.